Det er næsten lige slutspillet står for døren, og på onsdag så går det løs mod Team Esbjerg. Hvad bliver det for en kamp, vi kan forvente at se? Jamen, begge hold har haft 3 ugers kamppause, så jeg tror, det bliver en kamp med masser af fight og nerve, og så må håndboldspillet lidt komme i anden række, ikke? Og ja, det bliver en kamp, hvor alle mål og alle gode forsvarsaktioner, de kommer til at tælle, ikke? Og ja, så er det også en kamp, hvor begge hold helst skal vinde. Team Esbjerg, de vil gerne prøve at spille underdogs. Hvordan ser du på den udmelding? Jamen, der er jo store chancer for, at 2 hold ud af 3 går videre til semifinalen, så chancerne er rimelig store, og jeg synes, vores pulje er meget åben, og den første kamp mod Esbjerg, så lang tids pause, og vi har stadig mange spørgsmålstegn med, hvem der er klar, ikke? Og jeg synes, Esbjerg, de har vist på hjemmebane mod FC Midtjylland i kvartfinalen i landspokalen, dem vandt de over og spille ud over Viborg, så jeg synes egentlig, det er en 50-50 kamp, som er meget åben, som kan gå begge veje, så ja, jeg tror, Lars han siger det for at have favoritter været henover på de andre hold, og så de kan overraske. Eller jeg ser det som en meget åben kamp. Hvordan synes du selv, truppen fungerer lige for tiden i Randers HK? Jamen, jeg synes, den sidste uge har hjulpet meget på tingene. Vi har svært ved at træne ordentligt, fordi vi har haft masser spillere ude, og har svært ved at finde rytmen osv. Så jeg synes, det ser bedre og bedre ud nu. Vi er ved at få et overblik over, hvem der er klar til den første kamp, og hvem der ikke er. Og det bliver spændende på mandag, og kan træne med dem, der skal spille i Borussia.